Hjertelig velkommen tilbage, herr kriminalassistent. Mange tak, Holm. Det var meget venligt. Vi er alle sammen i afdelingen glade for at have dem tilbage i aktiv tjeneste. Blomster, det må jeg sige. Det manglede bare. Og tillykke med sagen. Det glæder mig for dem. Gud. Bang Johansen-sagen, det er jo en stor sag. Den største, vi har haft i afdelingen, men det er jo klart med en kapacitet som dem. Gud, unge mand. Ved I, hvorfor jeg blev tildelt Bang Johansen-sagen? Nej. Ved I, hvorfor jeg blev støvet af at hente tilbage fra motorkontorets afdeling for kasserede nummerplader? For jeg personligt skal tage mig Bang Johansen-sagen. Nej. Vil I gerne vide, hvorfor? Ja, tak. Det er, fordi man ikke ønsker den sag opklaret. Jamen, det er da umuligt. Ved I, hvad han er, Bang Johansen? Ja, han er en svindler og en bedrager. Nej, det er der så mange, der er. Ved I, hvad han er for en slags svindler og bedrager? Nej. Han er den værste slags. Han er rådgivende ingeniør. Og ikke nok, man er rådgivende ingeniør. Han er chef for Centraladministrationens kontor for rådgivende ingeniører. Det er de aller værste. De betjener både staten, amterne, kommunerne og kontor på Københavns Rådhus. De her sager, de handler ikke om andet end byggesjusk. Det er den ene sjusk efter den anden. Sammenstyrtede motorvejsbroer, utætte tage, betonslum, hospitaler, budgetoverskridelser, byggeskandale på byggeskandale, bekvemme konkurser, korruption og svindel. Og hver gang rådgivende ingeniør Bang Johansen.